Udover at have pladebutikken Mephisto, så har vi også et lille pladeselskab, undergrundspladeselskab, der hedder Deadbangers Productions, som har eksisteret siden 2009. På Deadbangers udgiver vi kassettebånd og vinyl, og så er der en lille sublabel, der hedder Torgo Productions, som udgiver CD'er. Nu vil jeg vise den seneste udgivelse på Deadbangers /Torgo. Bandet hedder Ædel Fetish, og det er deres debutplade, deres debutalbum. De har lavet en kassette-EP før den her, som også udkom på Deadbangers Productions. Genren, de er ret svære at sætte i bås. De kalder det selv for traditionsløst black metal. Det er en meget fin betegnelse, for det er jo en afart af black metal, som black metal også kan lyde. Det er ikke first wave black, det er bestemt heller ikke second wave black. Og mange mennesker vil nok sige, at det slet ikke er black, men black metal i 2026 er jo mange ting. Og Ædel Fetish har en ret unik take på, hvad black metal kan være, synes jeg. Meget original, meget eksperimenterende, og de vil bestemt ikke sættes i bås, så det er også meget svært at gøre. Ædel Fetish debutplade. Den kommer på LP, på kassettebånd og på CD. LP'en kommer i 3 farver, og vi har sat nogle fine klistermærker på, som man kan se. Der er standard på sort vinyl, så er der en pink, som er band edition, som man kun kan købe via bandet, og så en Mephisto exclusive på splatter vinyl. Jeg kan lige prøve at vise farverne. Den her, det er så bandudgaven, som er limited til de 100 eksemplarer. Fancy pink vinyl, som passer til cover. Og den kommer altså ikke til salg i Mephisto. Der skal man tage til en koncert med bandet for at erhverve sig sådan noget. Her i butikken har vi en splatter edition, også lavet i 100 eksemplarer, som ser sådan her. Jeg må tage den op i lyset, fordi den er ret vild, når man kommer op her. Ser sådan der ud. Og dem er der også lavet 100 af, og dem har vi først købt pre-order på, og når I ser det her, så er den sgu nok udsolgt i pre-order. Vi har gemt en lille kasse af den, en lille håndfuld, som kommer til salg her i butikken, så der er noget til dem, der tropper fysisk op i en pladebutik, så de får den fede udgave. Og så er der selvfølgelig standard sort vinyl, den behøver man ikke se, den er bare sort, ligesom pladen er. Dem er der mange af. Og så er der en booklet med tekster og artwork, lavet af guitaristen fra bandet. Og nu er mere op på det hele. Det var vinyludgaven. Så er der efter bandets ønske en kassetteudgave. Og dem er der lavet 100 af i alt. Og de er også i 2 versioner. Der er en pink kassette med sort skrift. Og så er der sort kassette med pink skrift. Og de er jo super fede begge to. Der er lavet 50 af hver. Vi har også kørt pre-order på, og de fleste har bestilt den pink, selvom jeg nok personligt faktisk synes, at den sorte er flottest. LP og kassette er ude på Deadbangers Productions. CD'en er på vores sublabel, der hedder Torgo Productions. Og dem, der ved noget om obskur film, de kan regne ud, hvorfor det hedder Torgo. Ellers så kan man måske google det. Det er en CD, som CD er nogle gange til. Og selvfølgelig også booklet. Ligner meget den fra LP'en, tekster, artwork osv.
de synger på dansk. Tekster og musik passer rigtig godt sammen. Det stikker i 1000 retninger, begge dele, på den fede måde. Og jeg kan kun anbefale at sidde og læse med, når man hører pladen. Virkelig, virkelig fede tekster og en stor del af bandets univers. Altså, det er med bogstavrim, og det er med, han leger med ordene og finder selv på ord og finder selv på udtryk. Det første nummer, der er lagt online fra pladen, er et nummer, der hedder Ridder Lider, som er et sjovt lille ordspil. Så nu kommer den 20. februar 2026, og vi har in-store med bandet her i butikken lørdag den 21. Det vil sige dagen efter udgivelsen. Nu kommer fredag, og om lørdagen kommer bandet herind, og jeg har hele dagen. Der er øl, og man kan høre pladen og købe pladen og få en autograf, hvis man har lyst til det. Vi linker selvfølgelig til musikken. Vi har en Deadbangers YouTube-kanal også, hvor vi altid lægger musik op for de udgivelser, vi har. Så kan I selv lytte og selv vurdere, hvad I synes der. Adel Fetish. Det er fedt.